ProLine er markedsleder i Skandinavien inden for relining af afløbsrør og faldstammer. Det betyder kort sagt, at vi støber de nye rør inde i de eksisterende rør. Fordelene ved ProLine er mange, men det bedste er, at man kan anvende sit afløb og toilet igen allerede om aftenen, efter at vi har udført vores arbejde. Og det er så, at du kommer med den der. Generelt har vi kun brug for en dag til at støbe nye rør i en lejlighed. ProLine-metoden har en dokumenteret levetid på over 50 år. Vi begynder med at informere alle involverede parter om, hvad der vil ske, og hvordan vores metode udføres. Klare oplysninger offentliggøres både i opgangen og distribueres i postkasserne til de enkelte beboere. Vi var præcis på vej og skulle gå. Jeg kommer, Jørgen. Behøver du noget? Vi lægger beskyttende malermotter i filt ud på alle overflader, hvor vi arbejder. Vi afmonterer siden toilet og vandlås i lejligheden. Via rengøringsluer, afløb i gulvet eller forbindelser til toilet og håndvask, går vi ind og renser rør med vand og roterende rengøringsværktøjer. Bagefter tørres rørene med en blæser. Beboerne behøver ikke at flytte fra deres lejlighed under arbejdet, og man behøver ikke rive et fuldt funktionelt køkken og badeværelse ned på forhånd. Med et specialkamera inspiceres hele kloaksystemet omhyggeligt. Enhver afvigelse er dokumenteret i en inspektionsrapport. Er rørene i så dårlig stand, at de skal repareres, har vi vores egen patenterede teknologi til dette, før vi støber et nyt rør. For at sikre, at arbejdet udføres med den bedste kvalitet, gennemgår alle vores teknikere en omfattende uddannelse, som også omfatter praksis. Med hjælp af en roterende dyse støbes de nye rør med polyesterplast i flere lag. Hvert lag tager omkring en time at hærde. Efter hærdning er der støbt et ca. 3 mm nyt rør inde i det gamle. Dette er meget hårdt og meget slidstærkt. ProLine-metoden er miljøvenlig, da den skaber meget lidt affald i forhold til en traditionel rørudskiftning, og den lille mængde affald, der tilbage bliver, tager vi vare på. Når de nye rør er hærdede, tjekker vi for kvaliteten ved at sende et kamera ned for at efterse rørene. Alle rør er således dokumenteret med videooptagelser og underskrevet i kontrolrapporten. Når dette er gjort, så er der intet mere at gøre end at genmontere vandlåse og badeværelsesinventar i lejligheden. I de fleste tilfælde er der typisk ingen tegn på, at vi har været der. Til sidst afleveres al projektdokumentation og filmoptagelse til kunden. Dokumentationen er en garanti og kan især være nyttig for det eventuelle fremtidige VVS-arbejde. ProLine-metoden er beskyttet af flere patenter og også inspiceret og certificeret i flere lande. Metoden har også en dokumenteret levetid på mindst 50 år. Siden starten i 1994 har vi bygget nye rør og linjer til mere end 50.000 lejligheder. Det giver en sikkerhed for fremtiden. ProLine. Nye rør uden rørudskiftning.